Godmorgen. Første vlogging experience going to Montenegro. Lige nu så skal jeg bare lige mødes med Laura. Jeg tænker, at jeg er der lige om lidt, og så tjekker jeg lige back in. Jeg venter bare lige egentlig på Lav, og jeg tror, at det er hende, der kommer gående dernede. She is literally a runner, and she's a track star. Welcome to my train. Thank you. Wee. Nu kommer den næste skinke, som vi har ventet på. Hello! Good morning! Nu står vi her og venter på de sidste 2 skinker. Og de virker ikke så glade. For sikkert. I wasn't. They were not excited at all. Last 2 skinkers have arrived. Wee! Hi! I'm vlogging. Det ligner, vi skal 2 forskellige steder hen. Ja. Okay, you guys, we're getting ready to board the plane now. What is that? Det er min Plastic Fantastic Cosmetic Treatment and Beauty. Okay. Eller, vi er ikke flået endnu, men vi flyver lige om lidt. Pia? Hallo. Jeg tror, jeg kommer til at vente mig. Så nu skal vi egentlig bare lige ud. Vi skal bare lige ud og flyve. Vi skal kun flyve 2 timer. Vi skal kun flyve 2 timer, ikke kvarter. Og vi skal lave crossbow. Jeg glæder mig. Glæder du dig? Vi er kommet til Monte nu, og det er fucking varmt. Hvad? Hun er også kommet til Monte. Monte on 3, 2, 1, Monte! Laura og Silk, de er bare sådan nogle tabere, der ikke gider være sammen med os. Jeg tror bare, nu skal de ikke være sammen med os resten af ferien. We've been divided. Okay, vi ses senere. Hej! Så har vi kommet ind i vores taxa med skinkerne om bagved her, og vi har fået en lidt spændende taxamand. Anyways, vi har en lang køretur foran os, og vi glæder os virkelig meget til at se, hvad der kommer til at ske. Oh my guys, we made it to my street! I've been here already to, make sure that everything is okay. Fordi den er fucking sej. Alle sammen, we've made it to the apartment. Og nu skal vi egentlig bare lige på stranden. Hej. Okay, alle sammen. Vi er i det første supermarked nu. Jeg har fundet min yndlings Holiday milk. Jeg elsker det her. Kaffe. Så nu leder vi bare efter morgenmad til i morgen. Okay, der er skinkefest i aften. Og jeg har tænkt mig at ice nogle af dem. Så de må lige smutte, og så køber jeg en ice, og så icer jeg der. Er der bare nogle skinker, der skyder her noget fucking pasta? Laura, vil du fortælle os lidt om, hvor vi skal hen nu? Ja, nu skal vi ind til Old Town. Old Town. Og så skal vi på en pastabar. Aha. Som vi har fået anbefalet af Los Sisters. Oh no. Altså, de kører som nogle fucking psykopater i det her land. Nu. Ja, og vi vitterligt passer på vores tær, fordi de vil gerne køre dem over. Calm down. Altså, det er sådan alle gadehjørner hele tiden. Anyways. Vi tjekker lige ind igen, når vi er ved at være der. Okay, vi er færdige med dag 1, og vi har lige været ude at spise. Vi ville gerne prøve den der, hvad hedder den, pastabar, og den fungerede ikke. Og jeg var lige ved at blive irriteret på tjeneren, men det var ikke med vilje, jeg var bare lidt sulten. Så vi endte med at tage På en anden restaurant. hvad hed den? Jeg kan ikke engang huske det. Den hed den Pop. Den Pop. Og fik det var fint. god mad, relativt god vin, det var okay. Og vi er meget mætte. Og nu er vi på vej hjem. Nogle musser, der går. Wow, det er nok lidt fedtet, det her kamera. Jo, vi kan bruge alt. Hvis vi er trætte og mætte, Ja.
Og vi kommer til at sove som 2 sten i nat. I morgen skal vi til Hawaii, så vi tager lige flyet til USA. Vi siger farvel nu. Good night. Bye bye. Hey you guys. I dag er dag 2. Vi har ikke lige filmet, vi spiser bare morgenmad derhjemme i dag. Og i dag, der skal vi til Hawaii! Mexico! Mexico! Det er over på den anden side af vandet her, hvor vi skal tage en lille båd. Så det klipper vi bare lige til nu. Så er vi kommet til båden, og det er faktisk ret dejligt allerede, sådan lidt windy. Vi skal egentlig bare lige over til den der ø, man kan se derovre, hvor der er en dejlig strand. Hvordan vil I rate musikken? Frede, 1-10, at du danser. Ja. 3, 2, 1, 4. Ej! Op på den. Nu har vi fundet en plads at sidde. It's so beautiful. Her bor vi nu. Det her, det er Hawaii. Welcome to my island, bitch. Welcome to my island, bitch. Welcome to my island, bitch. Lunchtime! Nu er vi ude at spise. Det ser lidt ulækkert ud, det her kamera til. Vi har meget lave forventninger til den her måde. Og de har ikke engang fucking Aperol. Så vidt vi ved. Det er ikke engang Cola Zero. Vi skal have med, Men det vi skal bede om er 5 Caesar salad. Det er virkelig smuk udsigt, vi har lige nu. Lav sidder og piller næsen. Nå, jeg er ved på den. Can we do 5? But 2 of them, no meat. No meat. Like no chicken, no Du vil ikke have kylling ved siden af, Lav? Okay, is it possible to get the chicken on the side? So one without. then 3 normal, 1 De elsker at være besværlige her. And that's what you get to do when you're a girl. No! You're forcing us to go on a diet. Anyways, nu laver jeg lige sådan en transition her, indtil vi får maden, okay? Så... vi glemte at filme. Sorry. Det er det jordens dårligste cæsarsalat, vi nogensinde har fået. Den er seriøst. Det er faktisk en Nå jo, ja, den var dårligere. Men vi blev enige om, at det her sted, som også kun havde 2,5 på Google Maps, de lever faktisk op. Nej, vi har faktisk overrasket, fordi det skulle være 1 ud af 5. Vi har god udsigt, og brødet trækker det op til en halvanden. Det er okay. Ja, og oranginaen, den var bossen. Limonaden var også whack. Anyways, alt de lavede hjemmelavet var ulækkert, og alt der ikke var hjemmelavet var lækkert. Så ja. Vi tjekker lige tilbage ind med en appe lige om 2 sekunder. Så er der appe, og det er den mest no-agtige appe, vi nogensinde har fået. Den er vitterligt smager af no. It's okay. We're on holiday, you know. So at the end of the day, it doesn't really matter. Say goodbye to the island. Bye island. Så er det bare 3 skinker på tur. De 3 seje skinker. The 3 bitches are left. Sørg for aftensmad. Ja, og vi er på vej, fordi de andre, de... providing Hallo, hvad skulle de andre overhovedet? Nobody knew. Q havde slået sig. Er det rigtigt? Hvad skulle Frida? We don't trust them. We don't trust them. Så nu på vej hen til Mega Market, og skal have alt muligt godt mad. Vi skal i hvert fald bare bede om at have Aperol. Vi har mødt nogle venner i dag, vi har fået nye venner. Vi har fået 2 venner fra Jyde Byland. Kevin hedder den ene. Kevin og Kevin. Vi ved ikke, hvad han hedder. Og vi skal se fodbold i aften. Det
Det er England mod Holland. Og vi hæpper på Holland. Silke with her ex. Skraldespanden. Okay, det er det. Vi opdater lænder. Nu sidder vi og spiser. Yay! Hvad skal vi i aften? Vi har ikke fortalt om vores nye venner. Jo, vi har det. I vandjorden hjemme, ikke? Ja. Skinkerne. Vi skulle bære det der fucking vanddyr op. Ikke vi uber der i vloggen, venner. Der var en mand, der grinede af os. Ja. Og så spurgte hvor vi var fra. Så vi fik faktisk flere venner også. Nej, fordi vi fik også venner i kiosken. Okay. Og jeg fik også 2 kvinder, som blev mine venner. Ej, hvor fedt. Ja. Men vi har sidder, fortalt om det så. ja, så vi dem sidder skal vi her nok ud med. på vores lille tagterrasse og spiser. Hvad har vi at sige om i dag? Det var sygt cute. Vent lige. Jeg renser lidt den her. Vi skulle lave en review, vil lige så sige sådan til folk, at det var worth it at tage derover for the day. Ja. Ja. Men dårlig mad. Bring a luggage. Ja. Nej, Bring a Bring your luggage. suitcase. Don't eat at the fucking hide it, diner chicken. place that we ate at. Ja. Vent til det der andet sted. Selvom der var relativt god service. Han var sød, ikke? Han var fucking langsom. Og han glemte... Han glemte også vores sukker flere gange. Og han glemte vores brød, til vi spurgte om det igen. Og han glemte dressing på Cæsar-salat. Vi fik en Cæsar soup. Very nice. Undskyld, kan vi få noget mere dressing? Can I have some more dressing on the side? I think it's a little dry. It looks a little dry. Don't you think? Han var sød, Så han vi var der hælde det sød. ud af tallerkenen. Kom, hvad skulle man tro, man godt bliver min ske? Jeg vidste ikke, at det var en suppe, men lækkert. Men okay. So delicious with this soup I got today. Wow, so... Cheers! Cheers! Cheers. Cheers, everyone! Cheers. Når vi danser, så er det Okay, alle sammen. Men jeg ved, her og i gang med at se EM, og jeg har taget på Der er fodbold, og det er EM versus Holland. Så hvem er det, vi håber på vinder? Vi håber på, at Holland vinder, for vi kan simpelthen ikke lide England, og fuck Harry Kane. Ja, fuck Harry Kane. Og undskyld Daniel, men jeg havde fået England fra EM i 2021. Ja. Det kan være, at vi skal mødes med nogle brothers her om ikke så længe. Nogle jyder. Nogle jyder. Nybagte jyder. Nu glæder I jer til at se, om Holland vinder? Ja. Alright. We'll check back in later when we've meet up with our new baked Jews. Jo, ja, det er sgu da også. Nej, det er den der. Det er den der herovre. Okay, status er, at England de lige har vundet EM. Nej, det er det ikke. Jeg har ikke vundet EM. det var vi sjovt. De har vundet en kamp, som de ikke spiller. Så nu skal de i finalen. Og nu spiller de sådan en sang, som England elsker. Og den har vi det med. Det er ikke særlig godt. Fordi de søde hollændere er kede af det. De får lige et moment hurtigt. Vi er i gang med at lave en vlog. Ja, lige vil I sige hej til vores vlog? Hej vloggen. Hej vloggen. Jeg elsker YouTube. Woo! Hej YouTube. Woo! Nogle nybagte jyder. Nogle nybagte. Status er, at vores tjener fra Perla. Vores tjener fra tidligere i dag, hvis I kan huske ham. Til med vores tjener igen. Til aften. Jeg synes, vi er underlige. Hvorfor? Fordi vi vil ikke kalde ham over. I literally... Oh my god! Jesus Christ. Oh my god. You need to calm down. Anyways. I mit sko, ikke? De spiller mit sko helt ud. Også mig. Oh Prøv at shit. se mit. Vi har kun nået en lastbil nu. Prøv at se. Ja, de er meget store. Er det vloggen? Ja. Sig hej. Hej vloggen. Jo. Jo. Hurtig update på dag 3 af skilletur. Lige nu så ligger vi bare og har købt nogle solsenge. Eller dag ligger på jorden.
ligner en, der er død. Og i dag, der skal vi bare slappe lidt af, tror jeg. Og nyde solen. Og så tror jeg, vi tager tidligt ind til den gamle by og spiser noget aftensmad. Og finder ud af, hvor vi skal på bådtur hen. Se senere. En lille cappuccino i varmen her. Skål, Lav. Så dejligt. So now we're having pomfritter. We love fries. Og hun skal have noget sand i sine pomfritter. Noget sand. Jeg elsker sand. Okay, vitterligt, den der dude... Jeg ved ikke, om jeg filmer. Ej, okay, nu er der bare sådan en dame, der vasker sit hår. Anyways, vi har lige fået gratis donuts af en eller anden dude, som kunne dansk. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Han sagde, at han for 4 år siden havde været i Danmark. Det er lidt akavet, fordi der er ikke rigtig nogen af os, der gider spise den her, men nu gav han os den gratis, så vi er sådan lidt... Det dufter egentlig meget godt, men vi har lige spist pommes. Jo. Det er temperatur. Noget er det, fordi han næsten er færdig for i dag, og nu vil han bare gerne af med dem, og så hører det på danskere. Jeg smager ikke godt, men de kan noget alligevel. Jeg giver ham en 10 ud af 10, men jeg giver dem her en 0 ud af 10. Jeg synes, de smager dårligt. Men på samme måde, så smager de også af noget, som jeg godt kunne spise. Sweet snack. Just have it in your tits. Og up your vagina. Så det lige være sådan der. Oh no! I'm sorry. Okay, so we're going out to dinner. Skal vi gøre nu? Because we don't have Louis Max, I bring you Chablis Grand Cru. It's 130 euro, but I bring you for 55. Oh, Is it yes, okay? please. I That bring is you okay. better wine. Can I film while you pour it? Yeah, of course. We're making a vlog from our trip. Frederica is our tasting mother. Yeah. She's our wine mom. And she knows wine. I just know wine. But you do know wine. She knows wine. Dufter den godt, eller dårligt? Godt uge eller dårlig uge? Good? Warm. Just need to get a bit colder. No, we just put it in there. Yeah, of course. Can we wait a bit before we fill it? Yep. Okay, vi har lige siddet og snakket lidt om, hvad vi skal lave alle de andre dage. Og nu er vi kommet frem til, at i morgen, der spiser vi morgenmad. På glas. Glas. Og lørdag skal vi på Beach Club. I får se de andre dage, hvad det er, vi laver. Men vi har nogle rigtig spændende planer. Så er vi ankommet, eller det er vi faktisk overhovedet ikke. Men vi er på vej over til et sted, hvor vi skal hoppe fra klipper. Og vi har også lige fundet en bådtur, som jeg tænkte os at booke. Så that's very exciting. Men herover ligger Hawaii, som vi var henne forleden dag. Og ja, vi tjekker lige ind lidt senere. Okay, vi er nu ude på vores lille tømmerflåde. Og pigerne, der skal hoppe fra klipper, de er her. Pigerne, der ikke skal hoppe fra klipper, er lige her. De skal herud og hoppe, som I kan se. Og jeg tror, de glæder sig. De ligner sådan nogle island girls. Struggler I, piger? Fred made it. Okay, vi tror, pigerne skal til at hoppe nu, så nu filmer vi lige en gang. De er nogle seje skinkepiger. Nej, jeg ved ikke, hvad det bliver. Yay! God skinker! Jeg er bange for at prøve at hoppe, så jeg ligger bare her. Der er jo nogen, der skal filme, ikke? Ja, og jeg skal jo padle. Ja, Frida padler. This is a two-man job. Vi ses senere. Lunchtime update, everyone. Vi har bestilt Caesar wrap, hvilket lyder fucking lækkert lige nu. Ja, nu er vi egentlig bare lidt sultne, så vi skal have noget med. Yeah. Hvad vil I rate jeres cliff jumping? It was very fun. 10 ud af 10. Jeg synes ikke, den var lige så høj, som jeg troede, den ville være. Men alligevel var den høj. Men så trænger jeg ikke, hvad jeg føler, at vores ruters jump var.
Det var fucking højt. Jeg tror faktisk... Så er der mig, der slet ikke kan huske, at vi var ude og hoppe på Rodas. Hvornår fanden blev det? Jeg er forvirret! Kan du ikke huske, der var den der hvide ting? Helt ude. Det snakker vi om på noget dag. Ja, nu skal vi egentlig bare lige have vores mad. Hvis jeg husker at filme det, så kommer der lige en transition her. Vi husker det. Lav husker det. Vi er meget positivt overrasket over, eller vi er glade for, at det ser lækkert ud. Det smager af den der burger på Mac'en. Nej. Altså, Lækkert! er det ikke chicken burger? Ja. Mac chicken? Chicken salsa? Ja, nej. Mac chicken. Det der Anyways, I'm gonna eat now. See you later. Så er der bare totalt golden hour vibes her, og vi er på vej hjem fra en dejlig dag på Margaret Beach. Og vi mødte lige nogle serber, og Frede, hun blev ret varm, så hun skulle lige give sin Insta. Og de er vitterlig 19 år gamle, men, og jeg tror også, det var ham, den cursed en af dem. Og det er altid den cursed en, som vil have ens nummer. Ja. Ingen fordi der var nogen, der var søde, men sådan... Det er altid Den mest cursed. Anyways, nu er vi egentlig bare lige på vej hjem. Planen i aften er, at vi skal hjem. Og lave noget... Ja, nej, hvad er planen? Planen er, at vi skal hjem og drikke vores... Har vi mere appe egentlig? Vi har mere appe. En er, at vi gerne vil på det der pastasted, som vi har snakket om de sidste 2 dage nu. Som vi aldrig prøver... Altså, vi ikke kan komme ud på. Det er vores idé. Why would they not let us? Ja, why would they not? Men nu skal vi det i aften, så vi tænker, at nu spiser vi sent i stedet for tidligt. Ja. Det kommer fucking sent, kl. 11. 10 minutter før de lukker. Godmorgen alle sammen. Nu er vi på dag 5. 4? 5. Er det lørdag eller søndag? Det er lørdag. Tirsdag, Onsdag, torsdag, fredag, lørdag. 4, 5. Anyways, vi sidder nu på Coco Beach, hvor vi har købt de her dejlige solsenge. Og vi hygger os rigtig meget. Dog er vi lidt ærgerlige, because vi har spottet, lige da vi kom, at der er fucking brandmænd in the sea. Jeg skal lige se, om jeg kan finde en til jer. Okay, jeg håber ikke, jeg kan finde nogen, for det betyder, at hende der er sådan en dame, der går rundt her. Hun går faktisk og fjerner dem, hvilket er virkelig god stil. Så jeg kan lige se dem. Jeg viser jer lige nogle af dem, hun har taget op, fordi det er virkelig nasty. Se. Så ligger bare lige nogle brandmænd der. Så det er rigtig dejligt. Men der er i hvert fald bare lige 5 lækre skinker her. Se den her udsigt. Altså, that could not be beat. Anyway, så har vi også lige skrevet, fordi vi skal jo på bådtur i morgen. Og der har vi lige skrevet til vores dejlige sailor. Forstår du, hvad han hedder? Branko. Darango. Nej, Branko. Branko. Ej, fuck, vi skulle sejle med Branko. Okay, fortæl lige, hvad vi har skrevet til ham til sidst. Vi har skrevet... Sorry for tomorrow. Can you tell us what is included in terms of afternoon? We're going to go to Chef Price. Also, is it possible to have a quick stop at Polche? Jeg ved ikke, hvad det er den her båd herovre, og den sejler hen til Skumfest. Like 30 minutes. And is your friend from the other day coming? No, it's okay. We have... I'm so red. I'm gonna get die. Thank you, girl. No, thank you. 25? Hvad? Nej, 25. Jeg håber lidt, fordi at ham vi bookede båden af, han havde en ven på båden, der var ret cute. So we're kind of trying to get him to join as well. Og vi skal jo på en 4 timers tur. I stedet for... Oil for sun. Yes, but I'm too red. I'm gonna die. You're a lobster. I'm a lobster. Jeg vil lige filme hurtigt, så jeg lige får rød af. Se, hvor rød hun er. Cute girly. Det er det, vi skal. Vi ses senere. Nu har vi sendt Kira lidt derud for at hygge sig lidt. 2 hours later. 6.5 hours later. Okay, vi er tilbage ved pastastedet, som vi har været. Hello. We're from Denmark. Where are you from? Nu bliver vi vlog-hack. What do you know about Russia? Not good, not so good. Putin. Putin. Så ikke, vi skal sige for meget. We don't know
know anything. We no comment. Vodka beer. Vodka. We know vodka. So what about video? We're vlogging our holiday. Yeah. I want to say for your vlog something. Yeah. What do you know about Denmark? Denmark? Yes. Ah. Very good place, very good food, very good people, and like this video and subscribe for this girl. She's the best. Yeah, tag. And you too. Yes. We're waiting for a table at this restaurant. We've come every day and we don't get a but, table. Enjoy your night and have a good... Вот такие девчонки, не знаю, что вам еще подсказать, ребята. Nu skifter han tilbage på russisk. Мы тут двое. У нас тут этот double vlog. Hello. Hello. From Montenegro. Ja, tak. Alright. Okay. We'll sign out here. Pia, I skal lige hjælpe. Vi har endelig fået bord på pastabaren efter, og klokken er vitterligt sådan noget 10:15 eller et eller andet. Men nu skal vi bare bede om at få noget mad. Og jeg tager en capo. Ej, se hvor lækkert det ser ud det her. Det er os, der har fået mad først, fordi vi er de lækreste. Og så får de her mad second, because de er også de lækreste. Lige nu så sidder vi og judger folk på Instagram. Fredegør. Jeg gør det ikke, og mine det ikke. Sig 10 søde ting. Om hende. Om hende. Hendes øjne var virkelig blå. Hendes næse var så sød ud. Hun havde pæne tænder. Pænt hår. Pænt pandehår. Hårfarven var også pæn. Har du sagt? Nej, det var håret i en helhed. Selve hårfarven var pæn. Lange øjenvipper. Du kan ikke se hendes øjenvipper. Jo, det var en sideprofil, så kan jeg se øjenvipper. Det var nogle lange øjenvipper. Sødt smil. Pæn hageform faktisk. Sådan, det var ikke sådan en, der... Hun var ikke en mouth breather, kunne man sige. Det var sådan en backhand compliment, det der. Ja. Nej, for det var godt ikke at være en mouth breather. Relativt. Det var det. Vi har virkelig spændende samtaler her, og jeg glæder mig bare røve meget til at spise lige nu. Men vi er ligesom nødt til at vente på en vegan tuna. Hvordan er det muligt? Vegan tuna. No, it's just a Mediterranean. Nå ja. Der kommer de jo. Oh my goodness. Thank you. Woo. Okay, så vi er lige blevet færdige med at spise, og nu har vi en virkelig grineren samtale med vores... Lige nu så sidder vi og skriver med vores bådmand til i morgen, og han sender billeder af sin hund. Og vi kan prøve at overtale ham til at tage den med i morgen, når vi skal på bådtur. Han skrev sometimes. Han skrev tomorrow. It's Bernie. It's Bernie. No, Australian Shepherd. Det ligner lidt en Bernie der. Nej, det gør jeg ikke. Ej, man kan godt se, hvad jeg mener. Okay, nu er vi lige gået lidt længere ned ad vejen her, og der er simpelthen en festival herinde. Festival. Som spiller et eller andet... Er det sådan noget... Er det ikke sådan noget Pink Panther? Laus, dans lige lidt for mig. Ej, det var en god dans. Skal vi ind og kigge, eller skal vi hjem? Okay, der er ikke nogen, der gider kigge, så vi tager hjem. Fordi vi... Skal vi gå langs vandet? Ja. Alright. Men jeg vil virkelig gerne... Nu smutter vi igen. Mig og Frida, vi går nu hen lige og spotter, hvad det er for noget der. Hold da op, det er en live-band. Ja, det er min yndlingssang. Har vi fået nok? Ja. Okay, vi går igen. Jeg er fandme glad for, at jeg ikke bor her. Jeg overvejer det her hotel, der ligger lige ved siden af. Delicious breakfast. Where are we now? Vi er tilbage på Coco Beach, og jeg tror ikke, vi skulle have kommet tilbage. Alt har været rimelig way. En sausage wiener. Omelet med 2 sausages. Meget nasty. Jeg havde bestilt en pandekage med skinke og ost, og så fik jeg sådan en frityrestegt pandekage. Heldigvis kunne jeg pille frityren af. Med pickles selvfølgelig. Og jeg har fået pølse. Også pølse. Og så har jeg fået en omelet med rigtig noget ost i. Yes. Så I'm full. Jeg fik faktisk en ret lækker omelet. Bacon og skinke. Ja, Frida fik en god omelet, og vi andre fik en dårlig. Silk the milk. En græssalat. Og det var super fint. Selv fik også en
greb. Som jeg ikke kunne lide. 10 ud. And then Frida came to my rescue. Tjeneren blev lækker. Det var Frida var sådan, hvad er det her? It's nice, right? It's nice. It's not nice. Om 45 minutter skal vi ud og soler. Hvad skal vi nå at købe? Drikkevarer. Snack. Og vi kan ikke købe bøgerbriller. Nej, But they were not perfect. They were not perfect, but nobody's perfect. You want to have a bite? Yes, so that is what we're doing. Og der køber vi så på en cigaret. Fik vi kaffe og kaffe. Jeg tror, vi er færdige med at spise. Og masser af kaffe. Og i det mindste, selvom maden var fucking glammeren, så var der en dejlig udsigt. Ja, der er en virkelig smuk. Ja, look at that view. Prøv at se, flot loft også. Det er klart her. Fuck, du ligger afslappet. Fuck, du slapper meget af. Fuck, du slapper meget af. Fuck, den ligger afslappet, mand. Ja, desværre har vi kun 2 dage. Det snakker vi ikke om. Vi har en 4 timers bådtur, og vi skal forhåbentlig lege en bil i morgen. Så er vi kommet op på vores båd, og we're very excited. Skal vi lige lave en bådtur? Oh my god, Frede, hun skal sejle båden i dag. Ja. Og det er det cockpittet. Her er vores køleskab. Det er alle vores yummy drinkies. Kommer med. Så har vi 2 dejlige pladser hernede. Wow. Her er vores tanning deck her. Jeg kommer så meget til at falde bagover ned i den her. Vi tænker skumfest. Skumfest. Det var bare en by, og det var bare en by. Nu er vores bådmand kommet tilbage her, og han... vi har jo ønsket at få ham, fordi vi synes, han var lækker. Og vi ved ikke, om han ved det. Men jeg tror også, han ved det. Men jeg tror også, han synes, vi er søde, fordi vi er søde. Men anyways, vi tjekker ind senere, og så tjekker jeg ind 2 minutter senere. Anyways, så er vi kommet til den mest svedige Stefan, der var. Det er Sweaty Stefan. Og altså lige nu indtil videre, så tænker jeg bare, at den her bådtur er virkelig dejlig, og at svede Stefan ser også virkelig dejligt ud. Vores bådmand, han ser også virkelig dejlig ud. Alt er meget så dejligt. Den her blank er også virkelig dejlig. Alt er dejligt. Nu skal vi svømme i sved, Stefan. Nu skal vi... Jeg elsker bare at svømme i sved i Stefan. Anyways, vi kan lige lave sådan en water transition. Okay, sådan der. Nu. Vi har lige været ude og hæve nogle flere penge, fordi at vi valgte lige at tage 2 timer mere på båden. Ej, men det er meget dejligt, for jeg føler tiden er syg. Ja, det gør det også. Så vi har fået money got our money, and now we got money. Vi er blevet lidt bare lidt grønt. Altså, min nederdel er synes, det er vådere end det vådeste, du nogensinde har mærket lige nu. Jeg føler mig drivvåd lige nu. Ja, jeg er ægte våd. Og drivrød også. Drivrød og drivvåd. Okay, men nu skal vi have... Prøv at se, hvor fint vi går rundt i. Wow. Ja, vi skal have noget is nu, og jeg er monsterrød, føler jeg. Det ligner jeg faktisk ikke, jeg er. En is, og så skal vi hjem, og så skal vi gøre os klar, og så skal vi se EM. Det er helt skørt. England mod Spanien, og vi håber, Spanien vinder. Kira håber lidt, England vinder, men, men kun for Daniels skyld. For Daniels skyld gør jeg. Men jeg vil ikke have, at England vinder, fordi der er et eller andet over det der med, at de bliver ved med at synge It's Coming Home. Det er sådan af, for at være helt ærlig. Lige nu ikke, der skal vi bare bede. Lige nu skal vi bare bede om en is. Lige nu skal jeg bare bede om den der. 4 chocolate oppo. Oppo, hvad hedder det? Chocolate top up. Chocolate oppo loppo. Jeg tror bare, vi deler den der. Jeg havde virkelig lyst til den der is, der var derovre. En Top Gun, det var den ene ting, de ikke havde. Pegasus Pecan. Jeg tror, den hed Australian. Nej, det var den anden en. Den lød også lækker. Toblerone lød også lækker. Men har vi lagt en mobil eller noget sted? Det tror jeg ikke. Nu er det, at vi skal til afsked til vores elskede ven. Jeg er virkelig ked af det. Vi vil ægte gerne tage den med, men sådan,
er alligevel ikke nogen skraldespand i det her land. Så sådan, nu lader vi den stå her. Og vi siger tak for den tid, vi har haft. Alle siger lige tak. Tak til vi skal ikke være for obvious, at vi faktisk lader den stå lige nu. Så vi går Der er ikke nogen, der fatter noget alligevel. Så nu går vi. Og alle tager lige en tår vand, fordi af en eller anden årsag, så fik vi seriøst ikke en dråbe vand på den her båd. Jeg sagde, der var water wine på lov. No. Anyways, nu skal vi bare lige have noget is, og vi ses senere. Og så ses vi senere. Hurtig update her. Nu sidder vi egentlig bare lige og spiser noget pizza. Og fred og nøgen. Og alle nyder egentlig bare lige deres pizza, som vi har taget med hjem. Jeg overgår ikke sige mere, men lige nu er vi med at overveje, om vi enten skal tage ud og se fodbold, eller om vi skal se fodbold op på tagterrassen. Så nu laver jeg lige en transition ind til hvad end af. Skriv i kommentaren, hvad tror I, vi kommer til at gøre? Option 1, ud og se fodbold. Option 2, se fodbold tagterrassen. 3, 2, 1. Det blev simpelthen til sofa-hygge, couch potato vibes. Alle er trætte, og jeg havde lige en lur inden kampen startede. Status er, at det står 1-1 mellem Spanien og England. Very exciting, og ja, meget høj energi her i rummet. Indtil videre har vi faktisk forudset hele kampen, så vi er faktisk ret sikre på, at det er os, der styrer, hvad der kommer til at ske lige nu. Så vi er faktisk, we actually know everything. Så nu må vi se. Vi predicted, jeg har i hvert fald predicted til at starte med, at det ville blive 2-1 til Spanien, så nu må vi se, hvad der sker. Jeg lige skulle på toilettet, men der er ikke noget, man scorer. Men hvis Spanien scorer, er det okay. Og så når jeg virkelig en gang at lukke døren, og så scorer Spanien. Og så når jeg lige at sige, jeg synes, jeg håber, at England scorer, så det lige bliver lidt spændende igen. Og så går der seriøst 2 sekunder, og så scorer England. Så vi basically styrer den her kamp. Så nu siger jeg, at der kommer hjørnespark, og så scorer Spanien. Okay. Og det sker cirka om... Inden for de næste 10 minutter? Ja, lad os sige det. Alright. We'll see. Jeg filmer lige, når der sker et eller andet. Oh my god! Spanien har scoret! Spanien har scoret, og det var i det 85. minut. Så nu giver det vibes af, at Spanien faktisk kommer til at vinde EM. Ja. Men... oh my god! De har det virkelig. Altså, de skal stoppe med at juble så meget. De har seriøst ikke vundet endnu. Calm down. Fucking calm down. Ja, men man kan se, de sådan her, nu har vi vundet-agtigt. Shut the fuck up. Oh. Nå. Men ja. Enten så tjekker vi ind, når Spanien har vundet, eller så tjekker vi ind, når England har udlignet. Så vi ses. Update. Spanien har lige vundet EM, og vi er simpelthen bare, altså... Vi er jo helt op at køre her i hytten. Oh my god! Ja, altså vi havde jo bestemt, hvem der skulle vinde på forhånd. Jeg havde faktisk også skrevet det ned, kan man sige, inden kampen startede. Så vi er faktisk meget. havde jeg oddset, havde det været nice. Tænk, hvis jeg havde oddset, og så vundet penge, der havde betalt for hele vores ferie. Ja. Ja. That would have been. Ja. Hvis jeg havde delt det med jer. Nej. For sjov. Nå, ej, jeg ved ikke, om min nippel lige var ude hele det klip. Anyways, godnat. Vi ses i morgen. Jeg ved ikke, om jeg har noget transition. Så har vi sgu lavet Ford Fiesta. Og er på vej mod kontor. Ja, det bliver lidt det grimmeste sted. Vi laver check-in senere. Så er vi kommet op i gondolen her. Og vi har fået at vide, at det tager 11 minutter at komme op. Der er no drinking, no smoking, no having fun in the gondola. No eating, yes. Skal vi lige prøve at udligne? Ja. Jeg tror ikke, at det gør noget. Jeg kan godt lide, når den svinger lidt. Fuck, det går hurtigt. Er vi bange, eller? Ja, så skal vi måske færdig via skitrap. Sådan en ventemusik-agtigt. Det er sådan en video. Ja, going up.
Alright alle sammen, nu er vi oppe på toppen af bjerget, og altså, jeg siger jer bare, at det her det er en af de smukkeste udsigter, jeg nogensinde har set i mit liv. Her har vi bare de 4 skinker, der er på vej ud. Ej, der er sådan en fucking gynge. Jeg dør. Vi skal lige have nogen til at tage et billede til vores, eller en video til vores vlog. Og vi sidder på den her gynge med den her udsigt. Selv, hvad synes du om udsigten her? I love it. 10 ud af 10. 10 ud af 10. It's amazing. Oh my god. Vi skal ned også. Altså hold nu op. Wow. Det er simpelthen virkelig, virkelig smukt her. Så vi får at vide, at going up er automatic control, så jeg skal ikke røre ved noget. Så nu kører vi bare. Der kører pigerne dernede. Skal man bare trykke den forover, eller hvad? Here we go. Okay. When I'm in the club, yeah, I'm when I'm at the house, yeah, I'm Ej, fuck det er 365 party girl. Should we do a little key? Should we have a little line when it go real wild? When I'm looking at meet me in the bathroom if you're 365 party girl. Oh my god. Oh shit. Jeg dør. Fuck Fuck, det var det mest nøjeren, jeg har prøvet det der. Jeg dør. Så er vi på vej ned igen, ind i gondolen, another time. Hvordan, skal vi lige debrief? Hvordan havde alle det med det? 10 ud af 10. Det var sikkert så hårdt. Det var for kort. Ja, for kort. Den får 8 ud af 10, fordi der er ikke langt at køre. Ja. Eller hvis man kunne få sådan 3 ture. Ja. Eller hvis det bare var fucking langt hele vejen rundt derovre. Ja. Ej, det var griner. Nu har vi fundet et sted, der faktisk ligger sådan lidt herovre-agtigt, som vi har tænkt os lige at køre hen til. Gå i vandet, hyggeligt, få noget mad. Jeg har prøvet at vinde. Hyggeligt igen. Og ja, det er egentlig bare planen. Så vi ses senere. Okay, vi er lige ankommet til Couture i det mest cute lille... Altså, det giver sådan lidt sø-vibes her. Ja, ikke sø, men... Og lige nu der skal vi bare bade, og så bagefter skal vi lige have noget mad og noget at drikke. Det bliver dejligt. Wow, så er det frokosttid. Skål, piger. Vi har lige fået at vide, at vi skal vente en time på maden, så nu drikker vi i stedet for. Cheers! What else can you do when you're hot and single? Ej, det var ikke det, jeg mente. Sorry, Daniel, det var ikke det, jeg mente. Jeg mente, when you're hot and... In a committed relationship. Mange af os er. Ikke os alle sammen. Mig og Daniel, vi er også bare venner. Efter 5 år. En tæt ven. Vi har bestilt nogle pizzaer, men vi skal vente en time på dem. Vi tjekker ind, når der kommer mad. Okay, efter vi har ventet i 1,5 time nu, så har vi fået vores pizza. Vi er lidt forvirret, men vi har sgu fået det, vi har bestilt. Andet end at de lige har glemt den spicy salami, vi bestilte. Så nu venter vi bare lige på vores spicy salami. Okay, vi tager alt tilbage. Pizzaen endte med at være ret lækker, da der var skinke. Eller skinke. Spicy salami på. Og nu spiser vi den, og den smager faktisk virkelig, virkelig godt. Det smager ret banen. Når vi er færdige med at spise, så tror jeg, at vi tager til Couture. Og får klappet nogle katte, ikke selv? Jo. Okay, nu er vi kommet til Couture. Nej, der har vi været hele tiden. Men vi er kommet til byen, parkeringspladsen. Hvem glæder sig mest til at klappe en kat? Mig! Wants to go to the Four Seasons Land. Nu skal vi ud og klappe katte, og klappe en kat. Hvor mange klatte kan vi? Nej. Og så skal vi finde et cute sted at spise. Enten vil vi spise op hos en terrasse i en gammel by. Og ellers vil vi gerne langs havet. Jeg skal jo klappe kat. Det er Okay. sort kat, hvid kat. Yay. Så vi ses. First time seeing Couture Old Town. First impressions. Very pretty. There's a big cruise ship ruining the view. Du kan lige hjælpe mig her. No. Anyways, nu finder vi lige ud af, hvordan vi kommer derind, og så går vi derind. Nej. Der bliver klappet kat her. Jeg vil også klappe den. Hej, katte Lisa. Hej, Lisa. First clap of the day. Men der er en kat dernede, vi kan klappe.
Oh my god, der er mange. Hvad fuck er det der? Jeg troede, der var en kat, der sad deroppe. Jeg var lige sådan, hvad fuck er det? Jeg troede, det der var en kat. Og der blev lige klappet en... Klap. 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 Hej. Hej, Misa. Jeg vil også lige have en klap. Det ligner lidt sådan her. Det har de sikkert alle sammen. Hej, Mis. Hej med dig. Den blev lige klappet også. Men jeg tror... Mis. Du har nogle virkelig søde øjne. Den skal bare klappes. Ja. Hej, Mis. Du er en, der skal klappes. Hej, Mis. Oh my god, hello. They love you. Sleepy cat. Nu er vi bare nogle tørstige piger, hvor tørsten bare skal bede om at blive slukket. Sygt lækkert. Lige nu så sidder vi og snakker lidt om, hvor vi skal spise aften, men det er fucking Boston. Jeg ved ikke, hvor lav blev af, men nu snakker vi om, at vi skal spise noget aftensmad. Klokken den er ved at være 8:30. Og vi har 2 muligheder. Mulighed nummer 1, det er, at vi tager op og spiser på noget, der hedder Roof Terrace. Alternativt, hvis vi kan få bord der, og det ikke er sådan lige så nice, så kører vi ud på stranden, hvor vi kører på vej hen. Fordi der også ser virkelig dejligt ud. Og så kan det være, at man lige kan grab a nightcap og en evening skinny dip. Vi finder ud af det, og så giver vi en update. Okay, vi har langt om længe fundet et sted at spise, og det er faktisk rigtig hyggeligt. Og vi har fået en rigtig sød tjener lige forbi der. Det var faktisk et sted, jeg havde gemt det her, så det var en win. A win is a win. Selvom jeg følte, at jeg var blevet low-key afvist de andre steder. Men virkelig flot view of the Bay Area her. Og jeg skal bare bede om noget. Parmesan ice cream. Ja, selv kun skal jeg bare bede om en parmesanis til aftensmad. Så skal vi have noget pasta i risotto. Jeg skal bede om den her paccheri sa bifcom i Sivum Virgangima. Og det er en... Den skal hun også have, og den skal Laura også have. Ja, vi bestiller lige hurtigt, og så vender jeg tilbage, okay? And we got the food. Kira synes, det smager buzzing. I do too. Ja. Mig og Kira og Fred har fået det samme. Silke har fået sådan en prawn shrimp-ish. Og Frist har fået noget prawn tartar risotto. Rød risotto. Vi har fået sådan en lille Men der er beef. altså også et eller andet, og det er sådan på en sjov måde, ikke? Ikke sige Det det. smager lidt af McD, det her. Okay, det er jo en god nok ting. Gør det det? I'll give it a try. Vi ses. Så er der aftendyk-vibes. Skinny dipping vibes. Det kommer til at blive sikkert sygt meget. Now we're gonna get naked. Ej, wow. Skal man gøre til hold, hvad? Er det nu? Ja, hvem er først? Er det nu, du skal til at smide tøjet? Din læbe. Our titties in the water. Hej vloggen, vi ses derhjemme. Helt under den måne. Show them titties to the world. Skal vi vise vores titties to the world? Show me titties. Vi er lige blevet smidt væk fra vores lille svømmespot, så nu må vi lige skynde os væk, fordi vi har åbenbart været på private property. Men nu vil vi egentlig bare lige smutte og køre hjem til Budva, hvor vi hører til. Men ja, det har været en virkelig hyggelig aften, og nu skal vi egentlig bare lige bede om at komme hjem
Men i hvert fald, hun kom bare lige ned og sådan der, it's private property, og så var vi bare sådan, I'm sorry. Ej, der er en lille mis. Hej, mis. Probably has lobbers. Little lobbers. Nej, så er et pindsvin. Ej, lige kommer den. Ja, den spiser bare. Hun var lige gang med at få sin løn. Undskyld. Vores sidste gang at gå op ad de her dejlige trapper. Jeg var afleveret bilen, og det var en sindssygt underlig oplevelse. Fordi at jeg tror, at hende, vi har afleveret bilen tilbage, vi tror ikke, at hun arbejder for udlejningsfirmaet, men altså, vi har jo fået vores penge tilbage. Tænk, hvis hun bare brudt ind, og hun bare sad der, og nu har hun fået en gratis bil. Men det er jo igen ikke vores problem. Nej, det er ikke vores problem. Vi har fået mit pas, mit kørekort. Hun har ikke noget på mig. Jeg har alle mine kontakter på flystationen, og mit pas, mit kørekort. Vi er bare turister, der er piger. 2 gode ting. Nu skal vi pakke, sove, dø. Hallo. Så er vi egentlig bare lige på vej til lufthavnen. Vi kører med en taxichauffør, der virkelig har bare need for speed. Mit yndlings at ligge og køre over i modkæren tilbage en halvdel af tiden. Men det var jeg så jeg ved. De andre piger er over i den anden taxa, fordi vi kunne bare ikke få en stor taxa. Det var så meget billigere den her gang, så jeg tror, at Loki er blevet skabet på vejen. Lige nu så jeg er egentlig lidt spændt på den her lufthavnstur, både fordi at min mor har sagt, at det er den værste lufthavn, der findes. Andet også, at vi har fået at vide, at vi højst sandsynligt muligvis skal tjekke vores bagage ind, og alle vores bagage vejer sådan voldsomt meget mere, end de burde, så vi får nok lige en lille bong, når vi kommer derud. En ølbong. Nej, vi tjekker lige ind igen senere. Det er lige vores lufthavnshall. And the tyggegummi også. One of you or me has stinky breath. Yay. Ej, Lau, jeg sagde til dig, at du må skide på gulvet. I clean up. You need to clean up after yourself when you shit on the floor. I guess I'll just piss on the floor. Så er det sgu ved at være slutningen, og vi er tilbage, hvor vi startede for bare en uge siden. Skal vi hen og finde vores fly herhenne, og så skal vi... Så er vi egentlig bare lige kommet hjem, og vi bliver mødt af en rigtig lækker politibetjent. Altså. Det er der ikke noget at klage over. You need to shut up. Ej, vi skal tale pænt til hinanden. Ja, vi skal lige finde et toilet, okay? Vi har været på couples therapy. Der ligger et toilet lige der. Jeg har aldrig mødt mennesker, der skal tisse så meget i mit liv. Jeg kunne vitterligt holde mig i 3 dage. Altså. Okay. Der er toiletter lige der. Pipi, go pee now. Pipi, pupu. Anyways, jeg venter bare lige herude. I guess this is goodbye then. Ja. Vi har reunion på torsdag. Ses om 2 dage. Vi har en gruppekrammer. Ses næste år. Ja. Ses i Fraser. Drejer. Spis. Bon appetit. Ja, du kan. Prøv igen. Sidste forsøg. Jeg kan ikke nå den. Ja.